Det der er et drama imellem de to venner, Janni og Poul Bjørn. Det vil være noget, der binder to mennesker for evigt. Nu starter historien. Ja, Bjørne Poul. Så er jeg kommet hjem. Det er mig, Janni. Og jeg er kommet hjem til vores hus. Vores dejlige hus, som vi har her sammen med rotten Finn. Og her er noget, der lugter anderledes. Som om, at der er sket noget. Hvad er det, der er sket her? Jamen, rotten er død. Jeg havde min hånd, og så var der rotten. Og så var rotten, så nu var den død. Det var ikke så godt. Hvad er det, du siger til mig? Er vores rotte død? Jeg bliver sgu nødt til at sidde lidt ned på denne avis, som ligger tilfældigt, og lige tage. Det kan være, at jeg lige skal have noget whisky at styrke mig på, fordi de tit gør det i cowboyfilm, når nogen de har kært løber bort eller giver op på livet. Jeg bliver nødt til at tage min hat og skjule mit ansigt i sorg i et par sekunder og reagere voldsomt. Jeg er lige ved at begynde at græde over dette. Skal vi gemme livet, bror Bjørn? Jeg tror også, jeg har brug for at sidde ned lidt. Og der ligger meget belejligt en avis. Huha. Det gør ondt i maven nu. Jeg slog rotten ihjel. Men jeg... Bedre vidste jeg ikke. Ingen kan finde ud af, hvad vi har gjort. Vi må gemme den væk. Jeg forstår godt, det er et uheld. Det der skete, men jeg bliver nødt til at komme ud med mine inderste kvalagtige frustrationer og give dig et ordentligt ind på hovedet. Ja. Jeg er ked af det, bror Bjørn, men nogle gange kan man godt ikke styre sine menneskelige følelser. Jeg er ked af, at jeg var voldelig. Hov, der er den tilfældige avis. Jeg får pludselig en idé. Hvad nu, hvis vi tager den tilfældige avis og skjuler rottelivet Finn? Jeg vil ikke i fængsel, men jeg vil gerne hjælpe dig. Rottelivet Finn må ikke opdages. Vi spærrer det til. Kom. Jeg er en betjent. Hvad er det her for en ulovlig bule, jeg har kørende med?
Og jeg er kommet her, fordi jeg også er detektiv. Og jeg skal opklare mysteriet på, hvorfor rottelivet Finn ikke er kommet op på arbejde. Og hvis jeg finder ud af, at rottelivet Finn er død, så skal der være nogen, der skal i fængsel. Og derfor har jeg min sporehund med i dag. Jeg har ikke. Du er bare pisse. Hvad har vi her? Det er da rottelivet Finn. Finn har slået Finn ihjel. Ja, jeg vil ikke i fængsel. Kan jeg ikke. Ikke nu. Ikke nu slet ikke. Bjørn. Bror Bjørn, jeg er lige blevet løsladt. Hvordan skal jeg rydde op for dit skrald igen? Okay, godt, fint nok. Det var ikke Bror Bjørn, der slog rottelivet Finn ihjel. Det var mig, og kun mig. Men jeg havde hjertet med. Jeg havde hjertet med. Jeg ønskede ham kun det bedste. Ligesom jeg kun ønsker min bror Bjørn det bedste. Nu skal han være helt alene her, fordi jeg skal i fængsel. Kan vi ikke finde ud af en afdragsordning? Jo. Men ingen kan nogensinde vide min brors hemmelighed om, at det rent faktisk var ham. Om at det rent faktisk var ham, der havde slået rottelivet Finn i det. Sådan en seng har jeg også. Det skulle være Troelses boks, det her. Uha. Nu skal jeg være her helt alene. Uden min bror, Jannik.